Og vi går videre til næste indslag. Christian Bigård Thomsen, han rapporterer direkte fra Billundskolen. Overtager ham. Hej, jeg er Christian. Jeg er reporter i dag. Jeg er ude på Billundskolen for at høre eleverne om, hvad de synes, der var sjovest, dengang de var i Bruxelles. Kom. Hej, vi er kommet ud på Billundskolen, og vi har fundet de første. Kom med. Hej piger. Hvad synes I personligt var det sjoveste, dengang vi var i Bruxelles? Helt klart stensamlingen. Ja, det kan kun På Naturhistorisk Museum. Det Ja, hvad skete der spændende ting der? Der var rigtig mange sten, altså der over var, det der hele. var 1000 nærmest. Der var sådan helt vildt mange forskellige slags. Det var sådan helt store og små, og wow, det er spændende. Og så var de egentlig sådan nogle glasmontre. Wow, det var mega fedt at se på. Ja. Og der var nogen med glimmer på. Ja. Det var faktisk Det lyder ret fascinerende. Det lyder meget spændende. Ja. Det var det også. Helt vildt spændende. Jeg er fuldstændig enig. Ja. Var der andre sjove ting? Så var der trapperne. De var sjove. De gik op og ned hele tiden. Hvordan føles det? Ligesom rutsjebane. Jeg kunne godt forestille mig det. Det var bare så sjovt. Ja, der hyggede du dig i hvert fald. Ja. Jeg tror, vi har fået nok herfra. Jeg tror, vi går videre. Vi har fået lov til at få et interview med 9. klasse specialklasse. Så nu vil vi gå ind og høre, hvad Simon har at sige til turen. Kom med. Hej Simon. Du skulle da Jørgen Let. Nej, det er jeg faktisk ikke. Hvad laver du? Du skulle da Jørgen Let. Nej. Hvad synes du var det sjoveste på Bruxelles-turen? Jo, men det var nok en eftermiddag, klokken var cirka 4, vil jeg tro. Jeg kommer ind, og jeg skal smide jakken, og for at sige det mildt, jeg skal virkelig skide. Jeg griber fat i toilethåndtaget, men døren er låst, og det er nu, jeg begynder at gå i panik. Altså, jeg er en mand i nød, det er jeg virkelig. Så jeg beslutter, jeg skal sgu skide i bruseren. Og jeg går simpelthen ud på toilettet, på badeværelset, er det så. Tager fat i håndtaget. Da jeg åbner døren, der ser jeg en nøgen Emil Skovlund badet ind i sæbe. Står og onanerer til Ikke Break Your Heart. Hvad var det sjoveste ved Bruxelles-turen? Det sjoveste var nok at være sammen med alle folk, og at vi fik en helt vildt god tur ud af det. Sjovt. Det var faktisk også ret sjovt. Var der andet? Alle tingene, vi var ude at se. Alle tingene, vi var ude at se. Ja. Og hvad var det sjove ved det? Det var i hvert fald ikke kedeligt. Og så vi måtte få lidt fritid. Ja. Tak for det. Må vi lige snakke med dig et øjeblik? 2 sekunder! Okay. Hvad så, hombre? Hej. Hvad synes du var det sjoveste under Bruxelles-turen? Men vi har sådan en flot fætter inde på vores værelse, som hedder Lasse Anker. Der var en dag, da vi kom hjem fra McDonald's. Han havde købt 30 cheeseburgers, så han ikke blev sulten i løbet af natten. Der skete jo så det lille uheld, at der var rotter på det lortehotel, der vi boede på. De angreb ham så, åd hans højre næb på i løbet af natten, fordi han var kommet til at smøre cheeseburger sauce ud over hele hans bryst. Det var ikke smart, det var ikke lækkert, men det er fakta. Ja. Var det alt?
Ja, det er omkring. Okay, 1000 mange gange. 1000 tak for interviewet. Jamen selv tak du. Ellers tak. Hvad synes I var det sjoveste under Bruxelles-turen? Jeg synes, det sjoveste var, da Emil han blev skidt i hovedet den fod. Ja, jeg er enig. Det sjoveste under Bruxelles-turen. Det sjoveste, det var at være afsted med en flok friske unge mennesker, som synes, at det var alle rigtig spændende at være med afsted på Bruxelles-turen. Både at de var meget opmærksomme på det, der foregik, det vi havde planlagt på forhånd, men også at de synes, det var sjovt at være sammen socialt om aftenen, og når vi var færdige med de planlagte ting. Det synes jeg var det sjoveste. Tusind tak for interviewet. Vi skal lige snakke med dig. Hvad synes du var det sjoveste under Bruxelles-turen? Sjovest. Det er faktisk ret sjovt lige at nævne. Der var en enkelt lidt morsom episode. Det var sjævnt træls, men ret morsom alligevel. Det drejer sig om hende rengøringskonen. En ung kineser, nok ansat til halve, man kunne ansætte den på lagt til. Hun står inde og støvsuger inde på værelset med sin egen ghettoblaster, der er ved at spille My Nigger, tror jeg det er. Jeg kan ikke lige helt huske, hvilket nummer det er, hun spiller, men hun står i hvert fald fyret den af der med støvsugeren. Vi kommer så gående ind på værelset. Vi låser op, og vi kan høre, hun rigtig fyrer den af derinde. Og så sker der simpelthen det, at hun står og drikker cola og spiser slik. Og først så tænker vi jo, det er vel meget normalt for sådan en kineser, altså det gør de vel bare, det er jo ikke noget normalt i. Men så finder vi fandme ud af, at det er vores cola, og det er vores slik, hun står og spiser. Samtidig med, at hun ikke får støvsuget ordentligt. Hun når overhovedet ikke ud i hjørnerne. Hun når ikke ind under sengen. Hun tager kun det ude i midten. Samtidig med, at hun står og fyrer den af med hendes skide ghettoblaster. Vi prøver at skrue ned, men så bliver hun fandme sur. Så begynder hun fandme at slå. Og hvis der er noget, der ikke er særlig rart, så er det fandme en sur kineser. Så det, der sker, det er, at vi smider hende ud. Og så får vi fandme ikke gjort rent resten af ugen. Og det kan vi sige, det er noget pis. Men vi får ikke stjålet mere. Det gør vi i hvert fald ikke. Det er fandme dejligt, men vi får ikke gjort rent. Det er altså træls. Det lød som en pænt irriterende oplevelse, men samtidig ret sjov. Tak for interviewet. Jeg spiller bare videre så. Hvad synes du var det sjoveste under Bruxelles-turen? Det ved jeg ikke. Hotellet, tror jeg, bare være sammen med vennerne og sådan noget. Hvad synes du var det sjoveste under Bruxelles-turen? Det var nok, da vi spillede basket om aftenen i byen. Hvad synes I var det sjoveste under Bruxelles-turen? Hej, jeg er 3. Hvordan har jeres tur til Bruxelles været? Nej, hør her, mester. Hvordan har din tur været? Du skal f***ing høj! Jeg havde alle 3! Jeg så godt, da du stjal på McDonald's! Jeg så godt, at du lå under dynen! Og dig! Ja, dig! Din godnathistorie var Det var sikkert en luftig fætter. Oh my effing fuck, han var hot. Jeg tror bare, jeg tager at spille Flappy Bird.